Det er jo mig selv, der sådan set ønsker at få en afgørelse på det her. Du sover godt i nat. Ja, som sten. Hvad skal der ske i dag her? Hvad der skal ske? Jamen, vi skal jo lege husk, hvem du er. Det er det, der går ud på inde i retten. Hvad skal det sige? Jamen, vi skal huske på, hvem vi er som mennesker. At vi er mennesker i et hjerteløst system, som vil forsøge at statuere et eksempel. Har du fået en advokat, eller har du valgt at tage dig en advokat? Nej, man får beskikket en advokat jo. Så man bliver påtvunget en advokat, som man afgiver sin autoritet til. Det er sådan, det danske retssystem, det fungerer. Hvordan har du det med det? Jamen, jeg synes jo, det er absurd, og det er jo også derfor, at det handler om for mig, det er jo at forklare, hvordan den her juridiske fiktion, den fungerer. Ikke? Altså, man bliver påtvunget en advokat, som så får ens myndighed og autoritet, og i retten får du kun lov til at tale, når du bliver spurgt om det. Ellers så skal du holde din kæft. Ikke? Så det er jo et absurd system. Der er et anklageskrift på 208 sider, og jeg har kun måttet få de 8 af siderne. Alle de andre sider, dem får advokaten, og jeg må ikke få dem udleveret. Der er rigtig meget i det her retssystem, som er fuldstændig på hovedet, og som aldrig nogensinde vil tåle menneskerettighedernes, hvis de bliver kigget efter menneskerettighederne. Så det er det, jeg ytrer mig om nu, og eksponerer fuldt ud. Og derfor en bane, vi skal ind på, kan man sige. Hvordan har du så med sådan et retssystem, som du tydeligvis er utilfreds med, hvis de kan ende med at dømme dig, du kan ind i fængsel, som du selv sagde her i weekenden? Altså, hvordan har du det med det? Men altså, de kan jo kun dømme den juridiske fiktion, som de har skabt, altså mit CPR-nummer. De dømmer jo ikke mig som menneske. Jeg er jo frit menneske. Så de kan dømme mit personnummer alt det, de vil, men jeg bliver ikke dømt. Nej, som menneske kan jo ende med at få en straf, hvis du bliver dømt. Jamen, det er muligt, at systemet vil effektuere det, men det er stadigvæk ikke mig, der bliver dømt. Det er den juridiske fiktion. Det er personnummer, der bliver dømt. Det er den personnummer, der er debitor i den her sag, og som de forventer at få til at betale gildet. Men det er jo stadig dig, der ender med at enten skulle sidde i fængsel eller betale nogle ret høje omkostninger. Ja. Jamen, det kan man godt sige, men altså, det er jo gamet. Det kan jo ikke blive anderledes. Det er jo ikke et fair game, vi har herinde. The act of court. Det er jo bare et skuespil, som går ud på, at du som borger skal tabe. Det er det, det er designet til. Det er ikke designet til retfærdighed.